I er nødt til at gå igen. Så nu. Og vi har her med vinderne, der når i mål. Ja. Kan I komme hen til et lille interview? Vi vil godt høre, hvordan var det at komme i mål, og hvor vi bare løber med pokalen. Det. Ja, men det var jo stærkt gået. Nu har vi pakket pokalen ned igen. Og vi er rigtig glade for at bede stuen og hæppe på os dernede igen. I må være stolte, og vi er glade, og vi er tilfredse i dag. Vi har vundet igen. En time og 10 minutter, det er et godt resultat. Ja, det er godt gået. Ja, det er godt gået. Ja, vi manglede faklen, men Maja tager den med næste år. Så giver vi os selv en hånd. Ja, det gør vi. Vi var gode. Så siger vi lige igen. Jeg vil godt lige høre, hvad er det så, du skal næste år? Ja, men så har vi jo tænkt os til næste år, så tager vi den rute på 12. Fordi det ved vi kan klare. Jeg skulle have været med til DOL sammen med pigerne her, men jeg kan desværre ikke, da jeg i Bulgarien. Men vi træner til 12 km næste år. Ja. Og det giver I hinanden hånd og ord på? Ja. Vi kunne faktisk Sådan. Så hele gruppen? Altså, du blander dig hele tiden, du har ikke vundet. Så serviceteamet kan se det, når vi kommer hjem, og vi stiller hold næste gang. Ja, det kan jeg godt love dig.